Hej, jeg håber, I har det godt derude. Altså, nu nærmer efterårsdag, og det er tid til at puste under tæppe, men en rigtig god bog. Jeg har fundet en bog, som er en selvbiografi, som jeg vil anbefale. Og den er blevet oversat til en oversætter, som har hørehandicap ligesom mig. Hvad er det, som gør oversætteren Anne Wardall, og jeg har noget til fælles med denne bog, som I venter spændt på at høre, og måske kan blive klogere på, når I læser denne personlige bevægende beretning af en forfatter, som har været igennem en personlig udvikling med sit hørehandicap og traf et valg, som blev den afgørende vendepunkt i hans liv. Og jeg vil nærmere præsentere denne bog, som har givet mig aha-oplevelser, sorger, glæde og masser af refleksioner over det samfund, vi lever i. Bogen, som jeg kan anbefale, er Han er ikke mig, skrevet af Stuart McNaughton. Undskyld mig udtalelsesfejl på hans efternavn. Denne personlige beretning handler om en ung mands liv som svær hørehæmmet og blev senere hørende ved hjælp af cochlear implantation. Vi følger hans op- og nedture, mobning, kamp for uddannelse, jobafskedigelse på grund af hans høretab og hans oplevelse efter at få indopereret cochlear implantation. Sure har mange gode iagttagelser, perspektiv omkring den hørende verden og den døve verden. Nogle vil måske føle sig provokeret ved at læse bogen, og blandt andet høre om hans forældres syn på de døve, og hvad de synes er bedst for deres barn. Og jeg vil lige understrege, bogen er ikke meningen med at gøre god reklame for, hvor god cochlear implantation er. Det er en høreløsning, og en avanceret høreapparat. Vi jo skal døve, når vores tid er slukket. Og for Sture og jeg lever vi midt imellem. To værker, og det lever vi midt imellem. Og jeg vil sige, at jeg vil gerne citere fra bogen, som han siger noget rigtig klogt. Som midt imellem er du mere afhængig af andre. Du er på en måde blevet nægtet det, som måske er stablen bestemt for dig, og i den hørende verden vil du altid skille dig ud som anderledes. Samtidig accepterer døveverden måske de hørehæmmede, især ved det er tydeligt i høj grad har tilpasset sig den hørende verden, kultur og værdi. Det er en bog, som kan skabe debat, og jeg er glad for omtiden at læse en bog, som jeg har savnet at blive bekræftet, at der ikke er noget galt med mig. Det handler om udvidenhed og mangel forståelse for det at have høretab. Og de kampe vi møder til daglig, som svær hørehæmmet eller som døv. Jeg er glad for at jeg har fået CI. Men at få et job, når jeg CI-bruger, er ikke nemt. Ligesom for alle andre med en eller anden form for handicap. Der er situationer, som der kan være opmærksom på, men det er ikke entydigt med, at vi skal være besværlige. Vi skal kæmpe, vi skal råbe højt, og med det rette netværk kan vi være heldige at få et job. Denne bog skal læses af politikerne i kommunerne og borgen, folketinget, A-kasserne, jobcenter, uvidende eksperter, som tror, man kan skære et sprog af, som for eksempel tegnsprog. Forældre, pårørende, døve, hørehæmmede og de hørende. Der skal være plads til unikke, anderledes mennesker, for at holde samfundet kørende, uden at vælge og vrage til enbordede nokkefor. Bogen kan bestilles som e-bog, eller som bog gennem denne hjemmeside, der hedder www.heisnotme.com. Og jeg håber, denne bog vil komme på biblioteket eller i boghandlen, da det er en wake-up call for os alle sammen, som har været i den samme situation som forfatteren. Vi er ikke alene, skal I huske. Af hele mit hjerte jeg siger tusind tak for en gribende læseoplevelse, som vil blive genlæst igen og igen. Så I må have en rigtig god læselyst. Vi ses.